En fra hvert hold. Tryk med det. Nå, vi skal have alle sammen op. Tillykke. Hvordan må du have det? Må du have en fodboldbillede? Dem, der er i samme firma, stille lige sammen, og så alle, lad os lige få de der 17 awards frem i første linje, og så alle dem, der er i samme firma, må lige stille jer sammen. Hvis I kan se kameraet, kan kameraet se jer. Så lad være med at gemme dig der om bagved. Jeg kommer lige om lidt. Kære publikum, det her, det er Danmarks bedste håndværkere 2017. Giv lige jeres kolleger en kæmpe hånd. Mine herrer, der er ingen kvinder på scenen, ud over det her smukke pigebarn. Så vi laver lige the money shot. En alle sammen. To rækker ned foran. Så kan jeg så sige her. Imens det sidste holdbillede lige også bliver taget, så vil jeg bare lige afsløre vinderen for vores Instagram-billedkonkurrence. Var det sådan her, Mads? Ja, det er sgu fantastisk billede. Og det er Clovi. Clovi fra A til Z. Tagteknik. Vi har billedet her. Der er en... fantastisk billede. Gå ind og se det på Instagram. En flaske nede på Butchers. Så, og du sidder hernede foran, kan jeg se. Meget festligt billede. Så får I lov til lige at løfte Miss Danmark her. Anden række. Helena, hvis du lige... Jeg går lige så er der en, der lige trækker tilbage. Jeg går lige det. Ja, send hende videre. Kom så op med hende. Hvor mange skal med på Butchers? Sådan. Vi giver en lille en dernede. Fik du det, John? Super. Så kan vi godt komme videre. Jeg vil godt have lov til at takke Claus Elming for at styre showet rigtig godt igennem. Skal vi ikke lige give Claus en stor kado og en stor klaps af alle og en skål? Meget flot, Claus. Tak for i aften. Tak for god ro og orden. Og ikke at forglemme. Skål! Skål! Og så er det jo sådan, at festen stopper ikke her alene.
Peter? Så jeg vil også godt have lov Peter? Til at takke af. Vi skal jeg har en overraskelse. Ja, vi skal ned og danse. Ja, men jeg har også en overraskelse i salen lige nu. Ja, ja, men inden vi skal ned og danse, så gør jeg mig lige klar her. Jeg har lige sådan nogle fine lyssko her. Okay. Sådan der, du, så er jeg klar til at danse. Så må du bare byde velkommen til, hvad er det for en overraskelse, du har? Jamen, jeg har en overraskelse. Vi har Peter Sachs med os her i aften. Kan vi lige få et trut, Peter? Ja. Og Peter, han spiller sax nede på Butchers lige om lidt. Og det gør han oven på diskomusikken. Og jeg vil også gerne sige tak for i aften. Og hvis vi lige skal høre, hvordan det lyder med disco på, så tak for i aften.